Hej, jeg hedder Daniel Lykke, og jeg er professionel golfspiller, og det vil sige, at det her det er mit arbejde. For at gøre oplevelsen rigtig god for os alle sammen, jamen så er det god kutume, at når du har slået et slag fra det meget pæne græs, kaldet fairwayen, så tit så slår man lige lidt jord med op, og der er det en god idé at lige lægge det tilbage og lige reparere det, så det er stadigvæk pænt for den næste, der kommer. Når du så har slået dit pæne høje slag ind på greenen, jamen så er det tit, at din bold lige laver et lille mærke. Og det er også en rigtig god idé at lige reparere det. Og det kan man gøre med en pitchfork for eksempel, eller hvad du nu ellers lige har. Men lige reparere det, så det stadigvæk er pænt for den næste. Og den sidste ting der er, det er, at hvis du nu slår et lidt skævt slag, hvad vi alle sammen gør en gang imellem, jamen, så, og hvis bolden er på vej ud mod nogle andre mennesker, jamen så råber man lige for at ligesom gøre dem opmærksom på, at der er en bold på vej mod dem. Det kan godt gøre rigtig ondt at blive ramt af sådan en golfbold, så det skal man huske. Men ellers, det er egentlig meget simpelt. Kom ud i en golfklub og hygge jer med det, og få en rigtig god oplevelse. Og I må have rigtig god fornøjelse.